Hej alle sammen. Øhm, ja, jeg har tænkt mig at lave noget sjovt i dag. Noget med farvet læber. Grunden til at jeg fik den her idé, det var jeg så mange forskellige mennesker, der lavede, eller folk, der lavede forskellige læber. Noget med alt muligt. Så jeg fandt på min egen, og så har jeg tænkt mig at sige, hvad I skal bruge. Og det første, I skal bruge, det er en helt almindelig læbepomade. Min hedder Lypsyl. Eller, Lypsyl original, og det er bare en helt almindelig læbepomade, og den skal helst kun være hvid. Så ja. Og det andet, I skal bruge, det er en pensel. En øjenskyggepensel, hvis I har brug for det. Grunden til at gøre sådan her nogle gange, det er fordi, at jeg prøver at gøre sådan, jeg kan høre, men jeg kan ikke høre så godt i dag. Jeg synes, det er træls med mine, fordi at der er alt muligt dårligt om det. Jeg må da ikke bande, men der er alt muligt dårligt om mit øre. Og jeg synes, det er lidt latterligt det her, men det med mit øre. Ja, lige meget. Men I skal bruge en pensel, og det er bare en lille pensel. Kun en lille pensel. Ja. Og til sidst, så skal I bare bruge noget øjenskygge, eller et eller andet farve, noget. Jeg bruger øjenskygge, og jeg bruger den her firkant der. Den firkant der, lyserøde, helt lyserøde. Og til sidst, så bruger jeg den her blå. Ikke den her. Jeg prøver faktisk den anden i dag, fordi jeg synes, den her var lidt lyser i det. Og ja, det er egentlig bare det, du skal bruge. Så jeg tror bare, vi går i gang. Det første, det gør, det er bare at putte den her på over det hele. Så har jeg over det hele. Og hvis jeg rammer forkert, så er det lige meget, fordi at I kan bare tage det af til sidst. Ja. Lige nu handler jeg lige et spejl, og det er lige herovre. Og det ser sådan her. Ja, det var. Jeg er lidt smadret i dag, fordi at jeg har ikke bare lige gjort mig klar med mit hår og alt muligt. Men ja, lige meget. Men nu har vi smurt det her læbepomade på. Og jeg havde også set, at der var en anden, der brugte en eyeliner. En flydende eyeliner. Og den er altså bare med sådan en pen her. Sådan en pen der. Og det er faktisk ligesom en tus på en måde. Den har jeg tænkt mig på at bruge til sidst, hvor jeg så lavede bare en streg lige her. Men det har jeg ikke prøvet på endnu, men det kan jeg jo se på til sidst. Men det første jeg tager, det er den lyserød. Den der. Og jeg tager bare og drysser. Altså hvis der er for meget på, så kan jeg drysse det af. Så tager jeg bare hele tiden et lag mere, hvis I ikke synes, det er så lyserødt så. Det gør jeg bare. Og jeg gør sådan, at jeg putter det på kun herover. I kan se, at der er en der bøjer ned, eller hvad det hedder. Der tegner jeg kun herover halvdelen, og så tegner jeg blå herover til sidst. Jeg begynder herover med den lyserøde.
Og for at det ikke skal lyde svært på den, så skal I ikke gøre sådan her, eller sådan, eller I skal bare gøre sådan her. Og jeg tror bare, jeg begynder. Jeg kigger herover. Jeg ved godt, at hvorfor I ikke kan se det så godt, fordi at mit lys, det er ikke så... What? Det er fordi, der kommer lys hen til mig, og så kan I ikke se så godt, fordi jeg er så lys på den måde. Så det må jeg undskylde. I kan ikke se det så godt, men jeg er nået hertil. Og hvis det tager for lang tid, så må I skulle lige spole, fordi det, jeg kan aldrig finde ud af det her med video at gøre, så. Så er jeg færdig med denne her halvdel. Ja. Ja. Og så er vi nået til den blå, og for at tørre det her af, så gør jeg bare sådan her. Ja. Så er det altså næsten helt af. Så tager jeg den blå, og i stedet for at det skulle være den firkanten der, så skulle det altså være den her, den der farve der. Den er jo lidt flot. Så. Og det kan man også se her på, at den er altså flot. Jeg sagde før, at I ikke skulle gøre sådan her, men for at sprede det lidt mere ud den vej, så må I jo selvfølgelig godt gøre det. Altså, I kan jo gøre det på jeres egen måde, så jeg er ret ligeglad. Sådan. Så har jeg gjort det, og jeg ved ikke, om I kunne se det, men I kan i hvert fald godt se den blå. I kan vel også godt se den røde, nej, lyserød. Og sådan ser det altså ud. Jeg synes, det er rigtig sødt. Ikke lige, hvis du skal ud i byen eller sådan noget. Det er ikke lige til sådan noget her. Måske til en fest eller sådan noget, men ja. Nu kommer det svære, som jeg ikke har prøvet på mig selv før. Og det var jo at gøre med en eyeliner. Det her, det var en helt almindelig flydende eyeliner, som du selv skal påføre rigtigt herop. Og ja, men jeg har to.
Og på den måde, så i stedet for at gøre den tyk på den måde, så gør den spids der. Altså tyk eller spids der, sådan. Og så laver jeg bare halvdelen herude. Så det prøver jeg lige. Okay, det her, det blev ikke så godt. Jeg synes, det blev grimt. Så, men I kan jo lave det med eller uden den her, så ja, det er jo bare springet i det, ikke? Så, men, for satan mit øre, men ja, jeg håber faktisk, I nyder den her, og liker og abonnerer. Jeg kan aldrig finde ud af at sige det. Abonner, håber jeg bare det er. Men ja, jeg tror bare, det var egentlig det her, på en måde. Mit øre, det er lidt dårligt i dag. Jeg er ikke så god til, at når jeg ikke kan høre, så bliver jeg hurtigt ked af det. Jeg har haft det her siden det med ørerne at gøre. Det har jeg haft i mega lang tid. Det har startet fra... Det har startet fra 5 år, tror jeg nok. Og ja, jeg har jo kunne høre i lang tid jo, ikke? Og det har hjulpet. Jeg har fået fjernet mine polypper, og det har åbenbart jo ikke hjulpet. Men ellers så er det, så har jeg også fået dræn i mine ører, og det dræn, det er, du kan få lagt i øret selvfølgelig, og så kan du på den måde høre bedre. Ja. Det har åbenbart ikke hjælpet på mig alligevel, og det er jeg rigtig, rigtig træt af. Jeg har haft det her, ja, det har jeg lige sagt, men jeg kan bare ikke lide det her med mine ører, og det må I sgu fandme undskylde, hvis jeg har gjort på den måde, at I ikke gad at høre det, men så, så må I sgu bare spole frem. Men ja, jeg håber vi ses, og jeg håber vi ses i min anden video, ja. Og ja, vi ses bare. Hej hej.